Hvorfor er det så fedt og sjovt at spille fodbold? Det ved jeg ikke, fordi man i stedet for bare sidder derhjemme og spille Fortnite og sådan noget, så kan man komme ud og røre sig lidt og sådan noget. Det er bare sjovt. Det er en uge, hvor du griner, du har det godt. Måske er du sur over, at du tabte en kamp, men man bliver glad igen bagefter. Hvad synes du har været det fedeste den her uge her? At spille kampe mod nogle andre, som vi ikke kender. Det har bare været sjovt. Altså det der med, at man siger, at man bliver glad, når man bevæger kroppen, det er sådan noget, det er rigtig dejligt at være udenfor. Selvom måske det regner nogle dage, og nogle gange er det rigtig varmt, så det er bare sjovt. Sommerferien er for mange lige med fodboldskole. Hvorfor er det så sjovt at komme på fodboldskole? Både har jeg været for, så jeg kender nogen, og det er også bare sjovt, når det er noget, man kan lide, at man bliver ved med at være der en hel uge. Og det er bare rigtig sjovt at være herhenne. I 5 dage står den på finter, sammenhold, grin og nye venskaber. Hvordan har det været at møde og spille fodbold med nogen, som man ikke kender? Det har været, altså i starten der var det lige sådan lidt, nej, nu skal jeg til at møde alle mulige, jeg kender og sådan noget, men man bliver ret gode venner med dem og sådan noget. 240 klubber landet over byder denne sommer de fodboldgale unge indenfor til en uge i fodboldens tegn. De her drenge og piger, de går op i det med liv og sjæl, og vi blander det sådan, at vi kører øvelser, og så kører vi en masse konkurrencer, og vi kører noget spil. Så vi varierer det sådan, at det ikke bare bliver det samme og det samme, og de hygger sig helt vildt. I Snekkersten er stemningen i top, og de 130 deltagere og 16 trænere har ugen igennem haft en fodboldmæssig fest. Ja, de kommer en masse tekniske øvelser igennem, de kommer en masse agility, så vi får noget koordination ind i de her drenge og piger. Og så kommer de ind der og skal møde nogle nye og lære at være sammen med nogen, som de ikke kender til daglig i deres træning. Netop det sociale er alfa og omega, både på og uden for banen. Hvad gør I for at styrke netop det sociale, det her med, at de skal finde sammen med nogen, som de ikke kender i forvejen? Jamen det gør vi. Det gør vi i forskellige øvelser, hvor at man ikke lige skal være sammen med sin bedste kammerat. Der kommer man til at være sammen med en anden. Og det kan godt kræve lidt nogle gange, men det virker. Og dermed, når ugen er slut, så har de fået nogle nye kammerater. Første dag, der er de måske lidt mere stille, fordi at det er nogle nye træner, der står over for dem, og det er nogle nye kammerater, de løber sammen med og så videre. Så vender de sig, og de får noget tillid til os trænere og så videre, og dermed så åbner de også lidt mere op. Samtidig så er det også nogen, som forhåbentlig så har de fået lidt flere færdigheder og få kendskab til nogle flere færdigheder og blevet en dygtigere fodboldspiller. Fodboldskole arrangeret af DGI og er for børn fra 8 til 15 år, og alle kan være med. Det er sjovt, så spiller man sammen med hans mands kammerater og hygger sig. Ja, først så tænkte jeg sådan der over trænerne, fordi det var jo nogle nye trænere, jeg har haft. En fast træner, så 2 ekstra. Så tænkte jeg, at trænerne, de nybegynder, de er ikke ligesom de normale, men det er også nok grund af, at det var noget andet, vi trænede. Det var jo ikke det samme. Fodboldskole er et professionelt setup, hvor ungerne får lov til at snuse til livet som professionel. Hvorfor har du lyst til at komme herud og bruge en uge af din sommerferie på at træne en masse børn i fodbold? Jamen, jeg synes det et, så synes jeg, det er sjovt at træne børn. Og det kan godt være, at det er lige hårdt, når det står på, men det giver rigtig meget. Jeg lærer også en del af at stå over for nogle nye drenge og piger. Og så synes jeg, det er fedt, og det er fedt at kunne give noget fra sig og lære nogle unge mennesker noget nyt.
mens ungerne løber rundt på diverse fodboldbaner, så nyder også forældre at sætte deres små stjerner på fodboldskole. De har været meget, meget positive. Ofte så tager jeg lige, hvis jeg møder nogle forældre, lige snakker, hvordan har de snakket om, hvordan det gik i går? Og de siger som regel bare, ja, men jeg tror, det gik godt, fordi min dreng her var meget træt, da han kom hjem. Så udenbart har jeg kun hørt positive ting fra forældrene. Efter 5 dage i fodboldens tegn, så er det da også kun glæde og smil, man møder blandt de 130 fodboldspillere i Snekkersten. Det har været rigtig sjovt. Hvorfor har det været sjovt? Vi har bare spillet fodbold, og det er det, der er sjovt for mig. De spiller ikke nødvendigvis i samme klub, men bolden har smeltet fodboldspillerne sammen. Men det er ikke kun nye venskaber, som deltagerne tager med efter 5 dage på fodboldskole. Jamen, jeg håber da, at de tager nogle af de ting, som de har trænet her, tager de med ud i deres respektive klubber og prøver det af. Bruger, hvis vi snakker finter for eksempel, prøver at bruge det både i træning, men også i kamp. Og øvelse og øvelse og øvelse, det er der, hvor man bliver bedre. Det kan godt være, at man fejler lidt nogle gange, men simpelthen, at man bliver ved og bliver ved og bliver ved. Og til sidst, så kan man simpelthen en færdighed. Fodboldskolen i Snekkersten er for i år slut, men mon ikke af mange kommer igen. Kunne I tænke jer at komme på fodboldskole igen? Ja. Kommer du på fodboldskole til næste år? Ja, det regner jeg med, ikke?